dag. Jeg er taget ned i min lokale skytteforening, IBPI, for at træne med min nye modificerede håndhylde. Så hvis du hører, hvorfor jeg har ændret den, så bliv hængende. Jeg har oplevet, at jeg har problemer en gang imellem efter skydning med min nakke, som følge af, at jeg har en kort underarm og en lang nakke. Og det gør, at jeg er nødt til, når jeg skyder, at lægge hovedet meget ned til riflen. Så for at løse det, har jeg investeret i to spacer på min håndhylde, der gør, at håndhylden den bliver højere. Og det har jeg gjort, fordi DGI har ændret reglerne fra, at man før havde 90 mm, til man nu må have 120 fra centerlinjen af riflen til bunden af riflen. Fordelen ved, at jeg nu kan hæve min håndhylde, er, at jeg kan gå ned og skyde på flad hånd. Altså sådan her. I stedet for den sædvanlige, jeg har brugt i mange år, som er sådan her. Fordelen ved det, det er, at jeg eliminerer et kugleled, og derfor skulle jeg gerne få mindre bevægelse. Jeg har trænet lidt med det et par gange, men må desværre erkende, at det er lidt hårdt for mine sener herinde endnu. Så derfor har jeg valgt at fortsætte på den knyttede næve, men stadigvæk med den høje hånd. Efter jeg har justeret håndhylden, fik jeg problemer med at komme ned på skiven, fordi det har gjort hele riflen højere, derfor kommer jeg højere op over skiven. Det bevirkede, at jeg var nødt til at sænke bagkappen, men så får jeg problemer med at nå pistolgrebet på grund af min lidt korte arm. Så derfor så har jeg valgt at knække den her i stedet for, så jeg ikke har så langt op til den her, men stadigvæk kan have den i skulderen. Vær opmærksom på, når du ændrer vinklen på bagkappen, ved den øverste del, tryk hårdere ned på din arm. Derfor skal du passe på, at du ikke får vinklet den for kraftigt, da du mister kontakten til den nederste del af bagkappen. Efter jeg har justeret håndhylden, skal jeg nu have trænet på at placere albuen det samme sted i hoften hver gang, og placere hånden det samme sted under håndhylden hver gang. Så det er fokuspunkt for i dag, og alt andet aftræk, vejrtrækning, eftersigte, fokuserer jeg ikke på i dag. Hvis bare jeg lykkes med de to andre ting, så er det en succes. Ja, så er jeg færdig med dagens træning, hvor jeg havde fokus på min albueplacering på hoften og min hånd under håndhylden. Jeg synes, det har været en super god træning. Dejlig samling på tingene, på trods af, at jeg faktisk træner for tredje gang med den her håndhylde. Så næste gang tænker jeg, at jeg skal have fortalt lidt om de vægtklodser, jeg har sat på riflen, og hvorfor jeg har gjort det. Så følg med næste gang.